Det her laver tusindvis af danske mænd og fædre hver eneste dag, og hvad der ellers skal til for at vedligeholde den danske vognpark. Det er nok, uden at blive kønsdiskriminerende, det man kan kalde en typisk mandeopgave. Hjemme hos os er det mig, der vasker bilerne og støvsuger bilerne. En ny YouGov-undersøgelse bekræfter, at det i høj grad er især fædrene, der ruller forbi, når bilen skal forkæles. Og der ved man også godt hos Statoil i Fredericia, der som en ud af kun to tankstationer i landet, nu vil anerkende fædrenes hyppige besøg, når farsdag oprinder den 5. juni. Nu er det jo farsdag, og derfor så har vi et arrangement, som går mest efter fædrene eller mændene af vores kunder. Så det, der kommer til at ske i dag, det er, at vi har fortsat en lille vejbane op herovre bagved, hvor man kommer ind og tester sin bil, og hvor langt man kan køre på vores nye brændstof Miles, benzin eller diesel. Udover det, så kommer den lidt underholdning, live musik, noget rap. Meldingen om lidt mandlig forkælelse falder i god jord hos målgruppen, der for det meste bliver glemt. Hele 60% af danske fædre bliver nemlig helt glemt på fars dag. Det synes jeg, der er fornemt. Jeg synes, der er blevet gjort mere og mere for mors dag. Så synes jeg, det er fint, de også tænker lidt på os. Samtidig har YouGov spurgt mændene, hvad de egentlig bruger tiden på, når de eksempelvis tanker op. Det er sådan lidt et fristed for mig at komme herned en gang imellem. Det bliver hektisk derhjemme med børn og madpakker og børnehaver hele tiden. Så er det rart at være lige hernede for sig selv. Bilen repræsenterer drømmen om frihed for mange af os, og derfor har vi også spurgt, om man deler drømmen om bare nogle gange at sætte sig ind i en bil og køre langt væk uden kone og børn eller familie eller andet. Og den drøm deler faktisk halvdelen af os. Uanset om ens far skal have lov til at køre væk ude i det blå eller inviteres ud at spise, så kan farsdag som bekendt fejres den 5. juni, blandt andet her i Fredericia.